Vi gav folk i København muligheden for at udforske deres families historie med MyHeritage.dk. Jeg leder efter min farfar. Jamen, jeg leder lidt efter min fars side af familien. Ej, nu bliver det spændende. Wow, det er min mormor. Det er jo hele min familie. Det får helt lille klump i hals. Jeg har fundet noget familie på Polen, som jeg aldrig har vidst eksisterede. Man bliver jo grebet af det på en eller anden måde, ikke? Jeg bliver lidt rørt lige nu. Opdag din families historie på MyHeritage.dk. Tilmeld dig i dag.